Velkommen til dig, Mikkel Kessler. Mange tak. Glæder du dig til på lørdag? Jo, selvfølgelig gør jeg det. Jeg har trænet i 3-4 måneder snart. Rigtig hårdt, så jeg er klar. Vi hører nemlig også Brian McGee sige det samme her i indslaget faktisk, at han aldrig har trænet så hårdt. Når du sådan hører sådan en melding, hvordan er det? Jamen, det er jeg glad for. Han skal også være i god form, når han skal møde mig, og det er også selv. Men prøver altid at gøre det bedre, og det tror jeg også, at Brian McGee gør. Han er også oppe i alderen. Så selvfølgelig skal han træne hårdt. Hvis den kommer så langt, så skal han ud i 12 omgang. Så det bliver en hård kamp. Ventetiden den er også næsten slut nu, Mikkel, og du går ind i sådan en uge, tænker jeg, med alt det afgørende. Hvordan mærker du sådan i hele systemet og folk omkring dig, at det altså er lige om lidt? Jeg har faktisk taget det ret roligt til den her kamp her, og det er gået rigtig godt med træningen, og jeg kan selvfølgelig godt mærke, at man kommer tættere på kampen, men det er ikke noget, der er sådan, hvor jeg føler, at jeg er sådan mere nervøs eller sådan nogle ting. Jeg synes, det er gået så rigtig godt, og jeg føler mig, som jeg altid siger, i mit livs bedste form, men jeg føler, at jeg er der. Og jeg er så klar til kamp, og jeg synes, jeg er toppet på det rigtige tidspunkt, da jeg har den her gang her. Jeg har haft nogle rigtig hårde sparring og god træning, så jeg glæder mig også. Har det givet dig noget ro i maven og også omkring din træning, det her med, at du ikke har været skadet? Altså, at du simpelthen har kunne træne frit, og som du gerne ville. Har det betydet rigtig meget for dig? Ja, det er det helt sikkert. Altså, det er jo altid det, at jeg har været lidt bange for, så er det ryggen, så er det albuer, så er det hænder og en af de her ting, som har generet mig meget. Men det er altid håbet på, at jeg ikke har fået det der tilbagefald. Men altså, der har ikke været noget, det er gået rigtig godt, og selvfølgelig har man altså nogle små skavanker, men det er ikke noget, der har forhindret mig i noget som helst. Og jeg har løbet de bedste tider nu, og jeg har haft nogle rigtig gode sparringsomgange, og måske sparer jeg ikke så meget, som jeg har gjort før i tiden, men de sparringsomgange, jeg har, det er med så stor intensitet, og det er så godt, og det er gået så godt, så vi har snakket meget om det i mit team, at det ser rigtig godt ud i øjeblikket, og det giver mig også en masse selvtid. Mange har dig som favorit, faktisk også bookmakerne, men det er jo faktisk ham, der har bæltet, og dig, der er udfordrer. Hvad siger du til at have den favoritrolle? Er du fuldstændig ligeglad? Ja, fordi det kan også ligge pres på ens skulder, at jeg er favorit, om så går lige ind og vinder kampen, og sådan foregår det ikke. Det er en VM-kamp, og det er det største bælte, og derfor selvfølgelig, jeg er altså klar, men som også mod Ward, der var jeg også favorit. Så man skal passe på, han er dygtig, han er rigtig dygtig, og så derfor så prøver jeg at kigge lidt væk fra bookmakerne. Vi så Brian McGee faktisk nok oute Rudy Markussen med bare et stød. Vi talte faktisk også med dig efter hans kamp. Hvordan vil du gribe kampen an? For man er vel et eller andet sted nødt til at have stor respekt for en bokser, der med et stød simpelthen bare kan afgøre kampen. Hvordan ser du på det? Jo, men jeg synes da også, at sådan en som Rudi han fik der, altså... Han sidder der og ser helt træt ud lige nu. Ja, men altså... Den rammer godt, og så har jeg også selv snakket med Rudi om, at hans forberedelse til kampen var ikke særlig gode, og så vil du måske have lidt hellere have lidt overstået, end du måske kæmpe videre, og den rammer også godt. Men selvfølgelig skal han passe på hans dybe. Han har mange dybe slag, og han slår godt, og derfor har jeg også stor respekt for McGee. Men derfor skal jeg måske ind på halvdistancen og komme ind og slås med ham den i hvert fald. Fordi tit så snakker man også om det her med, når man skal op imod en bokser, der er en hård hund. Og det går vi jo selvfølgelig ud fra, han er. Det siger han i hvert fald selv. Ja. En, der kan tage mange slag. Bliver det så ikke også sværere at køre ham træt? Og vil det så ikke også dermed op i dit hoved fungere sådan, at vi skal helst have det overstået med et hug, hvis vi kan? Det, sådan må man ikke tænke. Altså, selvfølgelig kan man tænke, jamen, vi lader mig hellere få ham ud af vejen nu her, men... Hvis man så ikke gør det, så har du brugt alle dine kræfter i de første omgange, og så bliver det en, hvad kan man sige, en led halvleg, en anden halvleg. Altså for efter 6., 7. og 8. omgang, hvis du begynder at slå dig træt allerede de første omgange, så er det ikke så godt. Så derfor så bliver man nødt til at kigge mand og se, hvad gør han med mig? Kommer han farende mod mig, eller har han en helt anden taktik mod mig? Det har han jo nok sikkert. Mm. Så derfor så skal jeg bare passe på mig selv lige først på omgangen, lige se, om han, som jeg plejer. Og det synes jeg er god til, og så gælder det mig om at åbne ham op. Men jeg ved ikke, om det er hurtigt, eller jeg er klar til 12 omgang. Vi håber i hvert fald på, at du vinder. Du skal have tusind tak, fordi du kom herind til os. Og der skal lyde simpelthen så meget held og lykke herfra til os, til dig på lørdag. Mange tak.